Godmorgen. Jeg er besat af pink smoothies lige i øjeblikket. Hvis I følger med min Instagram, så ved I også, at jeg drikker rigtig mange pink smoothies. Det er fordi, jeg er simpelthen så tørstig lige i øjeblikket. Og kender I det der med, når man drikker rigtig meget, og man ikke kan få slukket tørsten? Og så når man til sådan et punkt, hvor maven bare er fuld af vand, og så kan man ikke drikke mere, men man er stadig tørstig. Sådan har jeg det bare virkelig, virkelig ofte i den her graviditet. Derfor så er jeg gået over til at drikke rigtig mange smoothies, og det hjælper mig faktisk en lille smule. Anyway, i dag der skal vi snakke om body changes, hvordan jeg har det i min krop, hvordan den ser ud. Vi skal snakke om fødslen, vi skal snakke om forskellen mellem at være gravid i Frankrig og i Danmark. Så det her, det bliver nok lidt mere sådan en sit down chat. Jeg tror, jeg sover gennemsnit sådan 4 timer per nat. Når man ikke har et spædbarn, så er det ikke særlig meget. Når man har et spædbarn, så tror jeg egentlig, at det er sådan meget luksus. Jeg kan lige så godt vende mig til det. Så hvis jeg ser lidt træt ud, så er det altså derfor. Jeg er i uge 37 af min graviditet. Det vil sige 36 plus et eller andet. Og det skifter om mandag. På mandag er hun færdig. Der er hun færdigbagt inde i maven. Det vil sige, at der kan hun faktisk komme når som helst. Det er både super skræmmende og super excited. Jeg er jo sådan en type, som har haft virkelig, virkelig gode fødsler, og jeg glæder mig til at føde. Men jeg er også lidt nervøs, fordi jeg føler mig faktisk på min første gang til fødende, fordi at det er i Frankrig. Jeg ved ikke, om jeg har et badeværelse til rådighed under fødslen. Jeg har brugt vandet som smertelind, og jeg stræber efter at gøre det så naturligt som muligt. Og det har lykkes med de to andre gange. Så jeg håber også, det lykkes den her gang. Og hvis jeg skulle have en epidural eller whatever, så altså, det er ikke fordi, jeg er sådan fuldstændig anti, det er overhovedet ikke. Men jeg kunne godt tænke mig at gøre det naturligt, og det har jeg formodet med de to andre, så jeg håber også på, at jeg kan det med denne her. Det her, det er 37 uger gravid i Paris. Jeg kan godt se, at den er ved at være godt udstrakt efterhånden. Hun vejer 2,4 kilo nu. Det er spændende at se, hvad hun ender på. Jeg håber bare, hun kommer over 3 kilo. Det vil jeg være mest tryg ved i hvert fald. Amelie vejede 3,6, da hun kom ud. Og Nicolas vejede 3,3. De har været sådan meget gennemsnitlige. Så jeg håber også på, at hende her kommer over de 3 kilo. Det tror jeg jo nok, hun skal nå. Nicolas' fødsel startede kl. 8 om morgenen. Og så blev han født kl. 23 om aftenen. Det var altså en fødsel, der tog 15 timer. Anden gang, jeg skulle føde, der kom Amelie ud. Obviously. Der startede det omkring kl. 3-4 stykker om eftermiddagen, og hun var så ude kl. Halv 1 om natten. Og der sagde hun faktisk til mig, at hvis I skal have nummer 3, så skal du nok komme ind lidt før den her gang, fordi at det gik ret stærkt til sidst. Jeg får rigtig mange spørgsmål fra jer omkring, hvorvidt vi vil vlogge fødslen eller ej. Det vil vi virkelig, virkelig gerne. Og jeg kommer også til at vlogge hele forløbet op til i hvert fald, når det er, at jeg begynder at forvirre, fordi jeg svarer ikke på sygehuset lige med det samme jo. Der er jo meget af det, der foregår herhjemme, og vi har også vores eget badekar og sådan noget. Hun skal ikke fødes hjemme. Det tør jeg simpelthen ikke. Og det er der faktisk en grund til. Da jeg fødte Amelie, hun kom rigtig fint ud, og hun græd. Alt det der, hun trak vejret og sådan ting. Det gik som det skulle, men så stoppede hun med at trække vejret. Og var faktisk havde brug for hjælp i cirka 20 minutter. Så den oplevelse sidder i mig, og derfor så tør jeg ikke at føde hjemme. Jeg er mere tryg på hospitalet, og derfor så skal vi derover føde. Men selvfølgelig er der rigtig lang tid, før at jeg når til det punkt, hvor jeg skal på sygehuset. Og hele det forløb kommer til at vlogge. Hospitalet har nogle regler i forhold til, om man må filme, eller om man ikke må filme. Man må ikke filme medarbejderne, man må ikke filme, hvad de siger og sådan ting. Så det kommer vi selvfølgelig ikke til overhovedet. Men der er ikke nogen tvivl om, at jeg vil rigtig gerne filme, og vi kommer til at filme det, som vi kan. Vi skal nok komme med hele vejen hen til sygehuset. I hvert fald, og så igen inde på sygehuset, altså så meget som vi kan. Helt sikkert på vlogfødslen? Jo, så vidt det kan lade sig gøre, så vil vi super gerne vlogge fødslen, når det kommer dertil. Jeg har taget 13 kilo på i den her graviditet, og det er jo ikke fordi det sådan er voldsomt, men jeg kan mærke det i min krop. Mit startspunkt var også anderledes, end det har været med de to andre. De to andre har været mere slank, før at jeg blev gravid. Jeg har aldrig vejet så meget, som jeg gør lige nu. Jeg må også være helt ærlig og sige, jeg glæder mig faktisk lidt til, at jeg skal tilbage til den vægt, hvor jeg trives rigtig godt med. Fordi lige nu, der begynder jeg at kunne mærke, at jeg bliver svag. Altså min krop er svag. Min arme er ikke særlig stærke, og jeg kan mærke mine rygmuskler og sådan nogle ting. De er ikke, hvad de har været, så jeg glæder mig helt vildt meget til at kunne komme i gang med at bevæge mig lidt igen, når det er, at hun er ude. Lige nu, der bevæger jeg mig ikke så meget, og det handler simpelthen om, at jeg har vildt mange plukvejer. Lige så snart, at jeg laver mange ting, så får jeg mange plukvejer, og så har jeg så brug for at ligge ned, fordi ellers så gør det meget ondt. I skal tænke på, jeg kommer jo fra det her. Det her billede er fra 2019, tror jeg. Så ikke helt før jeg blev gravid, men tæt på. Og lige nu, der ser jeg 13 kilo ekstra ud i ansigtet.
That's pregnancy. Så der er en del af mig, der glæder mig til, at hun er ude, og min krop den kan begynde at hele igen og blive stærkere. Det er sådan, jeg har det lige nu. Jeg elsker at være gravid. Jeg har altid haft super nemme graviditeter. Og den her graviditet er også nem i forhold til, hvad jeg har hørt rigtig mange andre kvinder. Det er suverænt min sværeste graviditet af de tre, jeg har haft. Fordi jeg har mange flere gener, end jeg nogensinde har haft. Jeg har også haft kvalme og sådan ting. Det har jeg aldrig haft med nogle af de andre. Altså, de to andre har jeg bare strøget igennem, som om, at det var piece of cake og få børn. Men den her graviditet har helt sikkert været mere udfordrende for min krop. Og når jeg føler mig stærk i min krop, så har jeg det også meget bedre mentalt. Så derfor så glæder jeg mig også lidt til, at jeg kan begynde at være lidt mere aktiv igen. Men hele det forløb, det skal jeg nok tage med på, fordi det bliver noget af et show. Og det bliver et rutsjebanetur, fordi det ved jeg jo, jeg har jo været der før. Men det bliver spændende, og jeg glæder mig til at tage jer med. Da vi fik Amelie, hun blev født klokken 30 om natten, og klokken 8 om morgenen, der tog vi hjem. Jeg havde været født midt på dagen, så tror jeg bare, vi var taget hjem med det samme. Fordi jeg havde det fint nok. Jeg er ikke blevet syet i nogle af mine fødsler og sådan nogle ting, så jeg har egentlig haft det rigtig, rigtig fint. Selvfølgelig, altså, man kan jo dårligt gå, altså. Okay, så det der med at sige, at jeg har det fint, det har jeg. Men efter en fødsel, så har man jo nogle issues down there. Sådan er det bare. Fordi, hallo mand, der er lige kommet 3 kilo ud af. Det er jo ikke fordi, at man er helt normal, og man bare bouncer op, og så sådan fungerer det ikke. Men her i Frankrig, der skal man være indlagt i 3 dage. Og hvis babyen så har taget på over fødselsvægten, meget normalt, at de taber sig, når de kommer ud. Men hvis den så har taget på over fødselsvægten, så må man gerne tage hjem efter 3 dage. Men hverken Nicolas eller Amelie har tabt sig, efter de er blevet født. Så jeg satser på, at hende her, hun heller ikke taber sig, og at vi derfor så kan komme hjem lidt hurtigere. Graviditet i Frankrig versus i Danmark. Og i Danmark, der har vi jo sådan en rigtig fin gul lille konvolut, hvor der står nogle ting på, og den skal man have med rundt omkring. Det er det, vi kalder en vandrejournal. I Frankrig, så har man sådan en mofo af en mappe her. Jeg fik jo lavet sådan en rigtig fin reel på min Instagram på et tidspunkt, hvor at jeg pakkede hospitalstasken. Da jeg så kom ud på hospitalet senere, gav hun mig den her. Og det her, det er sådan en liste over de ting, man skal have med på sygehuset. Og det er jo klart, at når man skal være indlagt i 3 dage, så skal man have lidt mere med, end det, som jeg lige kunne stoppe ned i min taske. Og det kunne også godt være, at jeg skulle opgradere til en kuffert. Nå, jeg kan godt se, at jeg skal lige have opdateret min hospitalstaske. Den pakker vi i en anden video, fordi at, det er da et show i sig selv, kan jeg se. Noget af det, som I også nogle gange spørger mig om, det er babynavnet, og hvornår I får det at vide. I får det at vide, når hun er kommet ud. Det navn, vi har valgt, det fungerer rigtig godt på både dansk, fransk og engelsk. Og det er et navn, som jeg havde skrevet på min liste. Jeg havde en lang liste på min telefon med navne. Jeg sagde dem til Emil, og så siger han så, det kan jeg godt lide, det kan jeg også godt lide, det kan jeg ikke så godt lide, bla bla bla. Og så er det, vi kom til det sidste navn på min liste, hvor jeg egentlig var sådan lidt, jeg synes, det var cool, men jeg var ikke helt sikker. Og han var bare sådan, det der. Det skal det være. Og han har bare holdt stadig fast siden, så det er egentlig... navnet var mit forslag, men det var Emil, der ligesom har trumfet igennem, at det skulle være lige præcis det navn. Der er 5 bogstaver i det. Et lille clue. Så kan I jo selv gætte løs nede i comments, for eksempel. Det her, det er noget, som jeg faktisk ikke rigtig har delt med jer før. Det her, det er regninger. Det er sådan, at i Frankrig, der betaler man hver gang, at man er til scanning, hver gang man er til lægen, hver gang man får en blodprøve. Hvis du har et arbejde, så bliver du dækket af sygeforsikringen, ligesom vi har et sygesikringskort i Danmark. Men fordi at jeg jo ikke har et rigtigt arbejde, så er jeg ikke dækket af sådan en. Derfor så har jeg betalt hver gang, at jeg har været ved lægen. Jeg tror, at vi har brugt omkring 10-12.000 indtil videre på den her graviditet. Det er penge, vi får tilbage, fordi at jeg nu faktisk er dækket af sundhedsforsikring. Det er sådan en proces, der har taget 1,5 år, tror jeg, for at jeg fik mit sundhedssygesikringskort. Men det er noget anderledes, end det er i Danmark fx, hvor man jo ikke betaler en eneste krone. I Frankrig, der bliver man meget mere fuldt. Til mange flere blodprøver, ved mange flere lægebesøg, mange flere scanninger. Man har 3 scanninger i Frankrig, hvor man har 2 i Danmark. Men det, der er herinde i det, det er, at man bliver fuldt rigtig, rigtig tæt og rigtig, rigtig meget i forhold til i Danmark. Men du skal selv booke alle tider, og du skal selv sørge for at finde en scanningssted, du skal selv finde en læge. Man skal gøre tingene meget mere selv, man skal styre på det hele selv. Hernede, der bliver du ikke ført hjemme. I Danmark, der er det sådan noget med, at du ringer til lægen og siger, ja, jeg er gravid, bla bla bla. Bliver du tastet ind i systemet, så kører det automatisk. Har det rigtig godt i Danmark? Opdager, når det er, at man prøver i et andet sted. Ikke? Det her, det var sådan en rigtig snakkevideo. En masse info af spørgsmål, som jeg får rigtig, rigtig ofte. Jeg håber lidt, at jeg har fået samlet det op. Så hvis I kunne lide videoen, og hvis I kunne lide de her info, I har fået, så husk at give den et like, for det hjælper virkelig med at støtte min lille kanal. Og subscribe til min kanal, hvis ikke du allerede har gjort det. Det betyder virkelig, virkelig meget for mig. Tusind tak, fordi I så med. Hej!